Der er lige kommet nye kostråd. Nu er der 7 og 10. Og jeg har fulgt dem siden i aftes. Jeg føler mig vidunderlig indeni. Jeg spiser planterigt, og jeg varierer min kost. Jeg spiser frugt og grønt, for mig er det et must. Jeg spiser mindre kød, mere fisk, men er fisk ikke kød? Jeg spiser mindre kød, mere bælgfrugt. Så kigger der sådan, og det hvorfor er en bælgfrugt? Det bønder lidt, så kigger der sådan, og det for min tarm. Det gør det nemmere at ligge i en arm. Jeg slukker tørsten med vand, når jeg kan, og bruger planteolie på panden. Skærer ned på smag, som jeg elskede før, som jeg elskede før. Jeg drikker minimælk, for det er det, jeg har valgt. Mindre kage, chips, sukker og salt. Jeg spiser mindre kød, mere fisk, men er fisk ikke kød? Jeg spiser mindre kød, mere bælgfrugt. Så kigger der sådan, og det hvorfor er en bælgfrugt? Det bønder lidt, så kigger der sådan, og det. De 7 kostråd handler om mere end bare dig. Når du putter noget i munden, gryden og indkøbskurven, har du ikke bare et ansvar over for dig selv og din egen krop, men også klimaet. Du kan være med til at passe på kloden ved at skære ned på dit kødforbrug og erstatte fuldkorn, grøntsager og bælgfrugter. Bælgfrugter. Hvorfor er en bælgfrugt? Det bønder lidt, så kigger der sådan, og det. Hvorfor er en bælgfrugt? Det bønder lidt, så kigger der sådan, og det.